Okay, 8. klasse, I har haft om, eller vi har om skov og økologi lige nu. Vi vil nu gennemgå lektierne til næste gang, og hvad vi skal lave der. Sidst der havde vi om træerne og bladene i skoven. Nu tager vi et skridt dybere ned i skoven, nemlig skovbunden. Og i den, der finder vi nogle forskellige organismer, og dem skal vi nu snakke om. Til undervisningen næste gang skal I læse side 20 til side 30 i Biers B-bogen. Der vil I komme til at læse om, hvad der sker i skovbunden, når et blad ryger ned i skovbunden. Til næste gang, der skal I lave nogle begrebskort, som vi kommer til at arbejde med i undervisningen. I skal lave 5 begrebskort, som skal kunne forklares med hinanden. Vi har lavet vores egen lille begrebskortsleg, som vi kommer til at udvikle i undervisningen. Et begreb kunne være nedbrydning, som sker i skovbunden. Og ud fra en nedbrydning, der kunne der komme et begreb som nedbrydere, som for eksempel er de her regnorme eller bænkebidere eller springhaler, som man finder i skovbunden. Ud fra nedbrydere kunne der komme et ord som blade, da nedbrydere de spiser de her blade, der falder ned fra træerne. Så har jeg lavet de her lyserøde kort, som forklarer, hvad der sker imellem begrebskortene. Fra blade, de brydes ned til næringsstoffer, som blandt andet er de uorganiske forbindelser, fosfat og nitrat. Dette er et eksempel på den her crosslinks aktivitet, som vi kommer til at arbejde med i undervisningen. Så for lige at opsummere, så skal I læse side 20 til 30 i Biers bogen, og så skal I skrive 5 begrebskort, som vi kommer til at arbejde med i undervisningen i grupper.